teknikken. Sebastian Aarhus, hold kæft, det brager en kamp, hva'? I er nede med 17, med 5 minutter tilbage eller sådan noget af kampen, og I kommer ned og lige ved at tage kampen til sidst, taber med 5 stykker. I spiller godt alle sammen. Det lykkes for jer begge ender. Kan du sætte nogle ord på kampen? Ja, altså vi har haft en god steam her. Vi har fået spillet en masse kampe og fået hævet nogle sejre hjem. Og så jeg synes, det viser, at vi har noget mere rytme i dag. Noget mere modenhed. Vi giver ikke op. Vi bliver ved med at spille. Vi ved, det er en lang kamp. Og så bliver der ramt nogle store skud. Zach, han stepper op til sidst. Det er dejligt at se. Så jeg synes, det er fedt at give en kamp til stregen, når vi spiller med et halvt hold. Men at alle kæmper, og vi kæmper i 40 minutter. Jeg har haft jeres op- og nedture på det sidste, men I har været inde i en steam på det sidste her. Hvad har været forklaring på, at I har været op og nede? Har det været skaderne, eller? Jeg tror, der har været mange ting hele sæsonen. Altså, vi havde nogle udskiftninger i starten, så har der været skader, så det har hele tiden været svært at finde rytme. Der har været nye dynamikker hele tiden. Så vi har gjort, hvad vi kunne for at prøve at finde rytme, og den tror jeg, vi er kommet ind i nu. Og så forhåbentlig kan vi fortsætte med det efter jul. Hvordan gør man som hold? Hvordan bearbejder man sådan noget, når der er udskiftninger, når der er skader, og man er i modvind? Hvordan klarer man det som hold? Vi holder sammen så godt som muligt. Hygger os i omklædningsrummet. Går i sauna. Spiller noget chili og danser lidt. Og så sørger vi for at træne godt med det, vi har. Og holde hovedet højt. Skal jeg også have noget chili til julefrokosten her? Ja, det er helt sikkert. Den der vejer mor der, tror jeg. God fornøjelse. Tak.